Altså, vi kan tage noget med Minecraft i dag, der skal vi... Nej, Mikkel, vi skal, skal vi snakke noget om mine lidt og sådan lidt. Wow. Hallo. Som I kan se, min inventory den er lidt tom. Jeg har lavet noget hjernudstyr, eller den var lidt tom. Fordi jeg havde et lille uheld. Jeg var simpelthen ude og få æg fra kyllinger og sådan. Og så lige pludselig så kommer der to skeletter og en creeper. Så begynder jeg at dræbe den her creeper, og så tænker skeletterne, ej, du skal ikke lov til at dræbe den, så derfor skyder de creeperen to gange i ryggen. Og så ryger den så hen, og så står den under mig, og så fordi vi spiller på hard, så ja, så var jeg sådan lidt død sekundet efter. Så vi kan se, ellers har jeg fået sådan lidt ressourcer her, men jeg har hakket en del træ, jeg har fået nogle forskellige sten, og sådan her. Og så på grund af, at jeg døde, så fik jeg lige lyst til at gå ned og finde nogle diamanter og noget lapis, så derfor tænker jeg lige, at jeg skal lave nogle... Så mig Mikkel, vi skal ned i mine, skulle lige prøve at se, om jeg kan få en fortune enchant, for jeg har 4 diamanter mere nede i min mine. Så vi se, om vi kan få en fortune enchant der. Den første, effektivitet 1. Effektivitet, effektivitet. Skal jeg bøge på? Udlæggelig, udlæggelig. Det er bare... Man ved jo ikke, hvad man får, så udlæggelig 1 og effektivitet, nice. Og har vi så her effektivitet 1. Hvad med diamanttakken, det er også effektivitet. Sådan der, og... det var både over effektivitet, effektivitet. Jeg ved ikke, om jeg vil enchante min diamanttakke endnu. Jeg tror, jeg altid jeg venter med min diamanttakke. Jeg tror bare, jeg lader den ligge op, indtil jeg får en god enchant på den. Prøv det her godt med ting og sager her, så vi kan komme ned og sidde. Har jeg noget træ? Jeg tager lige noget træ, men du kan bare begynde at løbe nedad. Tager vi bare lige sådan det her. Så jeg fandt, jeg har lige fundet sådan en hel del diamanter, der skal sådan ned her. Hey Kenneth? Var det Kenneth? Nej, det var ikke Kenneth. Hvad var det? Hallo? Hallo! Velkommen til en episode af Minecraft, Kenneth. Hallo. Hvor mange diamanter tror du, jeg har fundet indtil videre? Hallo. Du har slået din mikrofon fra, kan jeg? Eller også, det laver du bare sjov, Mads. Hallo. Du laver sjov. Lololololol. Hej. K-N-N-E-T-N-E-T-H. Din døve æbekat. Men jeg er ikke en døve æbekat. Du måske. Nu kan I se, at der er ved vores 4 diamanter. Gunk, gunk, gunk. Må du have en is, Kenneth? Og skal vi mine side med side, Mikkel? Ui. Jamen, hvor er du henne? Jeg går ned den der lange gang, der er. Der er sådan en lang sidegang. Lang sidegang? Er det bare ikke sådan lige ud? Det er sådan... lidt tilbage, skal vi se. Jeg prøver bare at tøne. Vi kan også mine to forskellige steder, så kan vi bare... Skal vi dele som udbyttet af diamanter? Ja. 50-50 eller hvad? 50-50 med diamanterne. Mm. Og så jern og rest. Og 50-50 med lapis også, ikke? Jo. Godt nok. Hvad stinker? Hvad stinker han af? Shit. Hvad har du lavet her i dag på serveren indtil videre, Mikkel? Sådan. Jeg har bare upgradet mit hus lidt, så jeg har lavet en anvil og noget andet stof, og jeg har lavet en sky farm på en måde. Nice. Ja. Tak for maden forresten. Jeg var nødt til at leve af Kenneths zombiekød. Det var så venligt nok af ham at give mig den donationspakke af en helt stak zombiekød. Nej, no, no, okay, det er ikke. Okay.
Hvis du kan høre mig. Ja, så dum er jeg heller ikke. Man kan simpelthen, man kan høre på folk den måde, når det er sådan der, kan I høre mig? Og så den der, nej. Og så efter man har sagt nej, så går det lige sådan 2 sekunder. Var du usikker et øjeblik? Var du ikke usikker bare et øjeblik? Ikke sådan rigtigt. Jeg var måske en lille smule i tvivl om, du sådan rent faktisk kunne eller ej, men... jeg havde på fornemmelsen, du nok bare sad og... Okay. I starten kunne jeg ikke høre dig, så lød jeg bare som om bagefter. Og har du hørt, at vi optager så? Oh shit. Oh shit, zombier. Og jeg har ikke noget. Nå, jeg har en øvelse. Har du hørt, hvor mange diamanter jeg har fundet, så? Det tror jeg godt, du har hørt, ikke? Ja, nej, det har jeg læst. Skriv, hvor mange diamanter jeg har fundet. I got an iron. Jeg har fundet nogle diamanter, Mads. Har du? Ja. Bare hak dem, så. Ja, men jeg skal bare lige hakke dem, siden jeg lavede dem, så lige spørger. Jeg har ikke fundet nogen diamanter. Jeg finder også snart diamanter, snart jeg har... Ja, vi har fået kendet på nu. Se Mini Shadow himself. Ja. Ja. Hvad er I to lavet? Vi har indtil videre, så er vi på mining ekspedition. That sounds really boring. Ikke hvis man finder diamanter. Spoler I så ikke rigtig sådan, hvis en double speeder den op videoen, så er det bare, jeg fandt diamanter. It's funny mining, it's not like you have to make interesting content, it's like you gotta speak properly, you know? Altså, du tvinger seerne til at se dig mine. Jeg tvinger ikke nogen på nogen måde. Okay, du har ret. Shit. Men de tvinges til at høre på din irriterende stemme. Ej. Shit. Kan du ikke sige andet? Det er sådan, hver tredje ord i din sætning, det er sådan et bandeord i en eller anden form. Det er fordi, jeg bliver angrebet hele tiden. Det er kendes form for bandeord. Bagfra, forfra, forfra, bagfra. I can't help it. Mads, det er 2 damage. Fedt. It's a 50-50, 50-50 lapis, 50-50 diamonds. Egg. Jeg har bare fundet kul og redstone indtil videre. Achievements! I need to make... What? It's a try... And in... What? Det kan lige hurtigt. Det er hurtigt achievement. Hvad mangler du at lave? Jeg kommer til at se, om det er lidt. Lad mig gætte, du skal lave et svær. What? Hvor fik jeg ikke en achievement? Because you stink. Okay. Christ, jeg har det som du aldrig taler med os andre. Det er sådan, du sidder og snakker med dig selv. What? Jeg har ikke bygget en ja, det var lige det jeg sagde. Har du ikke lavet det allerførste achievement endnu? Det næste achievement. Sådan der. Oh, wow. Kenneth! Bravo! Goddammit. Giv ham en hånd! Derfor den anden achievement ikke kom. Der. Vil du ikke hjælpe mig med det achievement? Er det for achievement? Oh, bravo Kenneth! Tid til at dyrke! Hvad skal du dyrke? Oh, bravo Kenneth! Jeg kan jo snart ikke lave andet end bare sidde og klappe, hvis du bliver ved med det der. Du, skal lave en cake? Skal lave en cake? Yes. Vi skal bare bruge nogle æg først. Ja. Det er nok. Oh, bravo Kenneth! Way! Achievement! Achievement unlocked. Jeg har snart brugt min første pick. Hvad? Det mine du har, den er god. Den giver ret mange diamanter. Ja, det siger du ikke. Mit diamant held. Den skal jeg ned i mine for. Er rimelig real. Hvad? Vent lidt, så får jeg en achievement mere. Kan jeg huske ikke at lave duplikationsglitchen? Nå ja, den har jeg glemt. Hey Kenneth! Bravo! Det er bare Kenneth for achievements. Achievements i træk. Bravo! Ny rekord! Skal vi klappe 2 gange sådan ind, når du får sådan... Hver gang du får et achievement, skal vi klappe 2 gange. Okay, jeg skal lige se mine achievements.
Bedrifter. Mangler jeg diamanter til dig? Mangler jeg? Jeg mangler på sporet. Fanger dig fisk, det har jeg heller ikke lavet nu. Skyd et skelet har jeg heller ikke gjort. Jeg har ikke reddet på en gris. Jeg har ikke lavet brød, åbenbart. Og jeg har ikke dræbt overkillet en. Bygget nogle boreoler. Det har jeg heller ikke gjort. Okay, jeg har mange. Bravo! Ja. Åh, bravo! Så du bare laver alle de der achievements for at få dem til at klappe, så jeg ikke kan finde diamanter. det er der, hvor du på en eller anden mærkelig måde finder ud af, at du kan reset dine achievements, så det eneste, jeg laver i min video, det er bare bravo, bravo, bravo! Og her har vi endnu en episode af Kelle Klar Achievements! det bliver ret svært. Så har du bare sådan en kiste, du skal bare tage alle tingene ud af den der, så det er bare sådan ding, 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 ding. Det er svært at få det der, det er achievement til at blive ved, ikke? Bravo! Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Rolig nu, rolig nu. Too much pressure. Altså, hvad har du lavet på serveren indtil videre i dag, Kenneth? Monster farm. Du fandt den der skide monster spawner, din heldige gris. Du har ikke fået fundet, du har ikke fundet din Freddy nu, vel? Freddy og jeg har set, de er døde nu. Det kan jeg godt forestille mig. Jeg stopper med... Åh, bravo! Getting awkward. Achievement! Prøv lige at se, klik T og så se i chat. Det er helt vildt. Det er sådan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Du mangler en, Kenneth, så er du nået på 10. Åh, oh, bravo! 10 achievements i en video, bravo! Det er 3 sekunder senere. Bravo! Jeg tror en kat. Det kan du godt. Du mangler sådan, der er et par nemme nogen. Du har ikke fået fang fisk endnu. Du har ikke fået sådan monsterjæger, hvis nok. Nej, monsterjæger, det skal have en bule. Nej, det kan bare se, at han døber. Det er vi selv tilfreds med. Er det egentlig dag eller nat? Eller? Det ved jeg ikke, er noget mine. Ja, bravo! Det er faktisk dag. Interessant. Interessante! Interesting. And here we see a Kenneth in his natural habitat. Hvad har I plan? Okay, dreng, vi skal lige høre. Hvordan har I plan om jeres base skal være sådan? Hvad skal det være? Der skal... Sådan 30 episoder fra nu af. Så om... 30 episoder fra nu af. Hvordan er jeres base om 2 uger? Lad os høre, hvordan jeres base er om 2 uger. Jeg tror, vores base er blevet slettet. Hvorfor? Eksisterer din base ikke om 2 uger? Nuclear war, I download mod on the server, I explode everything. Det kunne være ret fedt. Og eksplodere alting vi har lavet indtil videre? Nej, yeah. Det kunne ikke det være fedt. Det er bare sådan et stort hul der tilbage. What the fuck just happened here? Jeg begynder at lave obsidian så. Skal vi tage den? Og vi kan også nå at tage til nether. Ja, skal vi gøre det? Altså, efter den her. I'm down. Men what? What? Min pickaxe sprang lige to. Nej, jeg kan bare se, at jeg fandt en vand. Jeg fandt en ende med. Jeg har fundet en glitch-streng. Hvad? Sådan, jeg kunne åbenbart, med min ødelagte pickaxe, kunne jeg mine 10 blocks mere. Den sprang 3 gange, eller sådan noget. Bravo! Ja. Jeg finder faktisk kun redstone. Det er irriterende. Hvad? Jeg har kun fundet redstone stort set indtil videre. Jeg har sådan 4-5 stak i min inventory. Jeg vil godt bruge noget redstone. Eller stor redstone, jo. Jeg skal lave nogle rimelig fede redstone ting. Vi skal til nether. Yeah, vi skal finde noget nether wall til slet. Lapis! Synes det i de gamle updates, hvor jeg er potion master. Potion master. Jeg laver mig en automatisk. Prøv at gætte hvad jeg fisker efter. Held. Nej, en bedre fiskestang. Jeg fisker efter bedre fiskestænger. Du burde lave en automatisk fiske en automatisk fiskefarm. What the fuck, så kommer en kylling bare ind. Har du fået sat din kyllingefarm op? Næsten. Fucking kylling. Jeg tror bare den er. Men bare så du ved at din forretning den bliver overgået af masses kyllingekebab firma.
Dammit. Du vil ikke have en chance. Jeg vil være den førende leder på markedet. Alle vil efterspørge min kylling. Du mener det marked, som er lukket på grund af kendes marked? Der er ikke noget lukket marked hos mig. Nej, der er slet ikke noget marked. Nej, der er ikke noget lukket marked. Det gør ikke engang mening. Der er ikke noget marked. Nej, der er ikke noget... What? I think you're just... You just done goofed yourself. Jeg har fundet 33 jern indtil videre. Jeg prøver at få en fisk, men hver eneste gang jeg får en fisk, så har jeg fuld inventory. Når jeg er fuld inventory, så ryger den bare ud, og så kan jeg ikke finde den. Så den lander bag dig, bare så du ved det. Åh, jo. Nå, der er den. Den var bag ved mig. Så kan jeg ikke finde den. Wow. Hvorfor får jeg ikke achievement? For du skal også starte den. Nå ja. That makes sense. Åh nej, nu skal vi snart lave dobbelt bravo. Åh nej. Bravo! Jeg mener, du slutter videoen sådan ekstra tidligt. Bare sådan, Du slutter videoen lige inden jeg kan starte. Der bliver du bare nødt til at klare de der go to the end og alle dem der i en episode. Det er kill the ender dragon. Fuck. Altså lige der, hvor man er inde i the end, og så... Og nu slutter vi episoden. Hvad er det, gør du? jeg lader dig bare være alene derinde, så skal vi se, hvor lang tid du holder. Det er bare sådan, nu hopper vi hen. Jeg tror aldrig, jeg har dræbt The Ender Dragon på Survival eller Wither. Vi skal dræbe Wither en dag. Hvad? Nej, hvorfor har du ikke det? Yes! Jeg har aldrig gjort det på Survival. Hey, sådan. Yes. Bravo! Kom nu, Mikkel. Bravo! Du bist bagud. 10 achievements i træk. Achievements det er bravo, og det er rekorder, ikke? Skal vi sige det? Ja. Jeg er den første, der laver episode 3 af Minecraft. Nå. Bare sådan, jeg fik en sten. Bravo! Jeg fandt en nævnsø. Du kan godt lide de der søer. Jeg fandt en kø. Det er bare sådan alt. Åh, oh, nej, dum næve. Den brænder. Nej, du brænder mig. Ja. Mads, jeg dør, Mads. I'm so sorry. Er du ude af lavaen? Ja, men jeg er kun lige tilbage. Halvliv. Død. Skal jeg finde din ting? Ja, det er sådan noget en lang gang, du lavede. Så er bare sådan noget til venstre. Jeg prøver at lave en båd, så jeg kan komme derover. Ja. I'll hurry up and get your things. Den maskine er alt for langsom. Det er fordi, du ikke kan finde ud af at sætte den ordentligt op, Kenneth. Det er kun Mads kyllingerkebab. Jeg har to kyllinger. De lægger ikke kyllinger hurtigt nok. Jeg laver tre brød, bare for at sikre tiden. Det gør jeg også altid, når det er bare sådan... Man har så meget træ alligevel, man kan... Jeg har dårligt til at parkere brød, okay? Der er bare frem til båden, så kommer jeg ud af det. Det er toilet. Min farm. Eller toilet inden din farm. Skal jeg prøve at finde ting? Mads, prøv at finde ting, ja, jeg har sådan en dejlig ting derinde. Det er også derfor, jeg prøver at finde den. Men jeg har bare jeg har gravet mig så langt væk fra dig, så... Hvad er det tilbage? Jeg er i gang. Jeg har bare gået ned den der lange gang. Ja, jeg har gravet min helt egen ny lange gang. Næh. Jeg er allerede på vej derovre. Det er lige utroligt. Det tog mig 20 minutter at finde... Ja, jeg tog det måske kun et kvarter af minet eller sådan noget. Der fandt jeg 12 diamanter. Nu har vi minet i sådan 20 minutter eller sådan noget. Jeg har ikke fundet en eneste diamant. The fuck? Men jeg nåede lukket lavaen, så den ikke blev brændt. Og jeg fandt en ting. Okay, godt. Skal jeg tage dem, eller er du tæt på? Jeg bare tage dem, hvis jeg nu spawner. Ja. Nå, jeg fik ikke nogen jern. Og så også tage lidt diamonds, jeg fandt 4 af dem. Ja, dem har jeg på mig nu. Bare lige komme op i chesten eller sådan noget. Ja, jeg laver en chest til dig, så du kan komme og hente lidt en ting. Ja. Tak. Ved I hvordan man... Tror ikke, det kan lade sig gøre, at man fjerner det der vandmærke, det der gratis optagelsesprogram? På en eller anden måde kan du sige det godt. YouTube er din bedste ven til at finde ud af sådan noget. Ja. Jeg tror du havde, jeg mener jeg havde 50 jern cirka. Sådan, så jeg gav ind. Fagga. Ja, fagga. En lille fagga, svar. Slap
tilbage i mailen. I optager. Siger du? Den professionelle bruger af ordet beep. Nå, sagde du. Og beep, og beep, og beep, og beep, og beep. Er ikke et bandord. Kun hvis du sætter et mellemrum mellem det sidste B, klikker delete, og så skriver ITCCCCCH. Jeg må ikke bande, Mads. Jeg sagde ITCCCCCH. Hvordan er det at bande? Din seer kunne måske godt finde ud af, at du vil sådan at læse og skrive og stave, ikke? Altså. Er der nogen, der kan finde ud af det? Eller man skal prøve det. Jeg siger bare, at nogen af din seer kunne godt finde ud af det. Nogle. Jeg tror, jeg smutter en tur op, Mikkel, fordi jeg skal se. Skal lige have den her samlet op. Tag din halvdelen af dig. Der er ikke godt. Okay. Åh ja, din spænd også, ja. Jeg holder ofte med mad, fordi det var lidt gården. Ja, din mad, den skal jeg også lidt ikke, så jeg havde nok lægge den her. Jeg havde sådan 36 pork chops, og så havde jeg 8 fish og... Ja, det ligger inde i kisten nu. Ja. Det ligger nede i. Jeg tror, jeg smutter op. Du havde du noget op, Sidian? Nej, jeg hakker i min røgnede levende opgave. Jeg var sådan, nå, og nu skal jeg forbi fisken igen. Yay! Hvad sejrer du? Sejrer du simpelthen over de der fisk, eller hvad? Nej, men altså, jeg sejrer sådan langt væk fra den, og så bare den der, og klar, jeg får en hjertestop. Jeg får en hjertestop nu. It's gonna happen! Ja, nu sejler jeg lige sådan anden. Nej, det skal jeg faktisk ikke. Jeg prøver sådan en sejl udenom, men Skal jeg sove, dreng? Må jeg det? Oh fuck, man! Jeg hader det. Jeg tror, det er nej. Mads? Jeg går derned og laver en usynlighedsbogen, og så er det, jeg nakker den fisk. Held og lykke. Det hedder momentum. Held og lykke. Men det er altså også irriterende. Jeg tror ikke, Kenneth, du ved ikke, hvad så vi skal nok, vi må hellere være med at fortælle dig, hvad det er, der sker. Det er sjovere, hvis du oplever det selv på nær hold. Ja. Hvad for noget sker? Ja, det siger vi jo ikke. Vi har jo den der... The secret. Nå, den secret, okay. Den der, hvor man skal tisse i bukserne 3 gange altså, om natten. Vi taler om en fisk, og Mikkel kan have revenge på den. Jeg tror, det er nok noget af den der, specielle fisk der, den der specielle tempel i vandet der. Nej. Ej, det har ikke noget med den at gøre, desværre. Det kunne altså være meget nice, hvis vi havde fundet sådan noget. Hvordan vil Mikkel ellers gerne have revenge på en fisk? Det er de der skide pufferfish, han spiser. Han sluger dem dagligt. Det kan ikke. Så vil han have revenge på dem? Ja, fordi de forgifter ham hver gang. Han prøver at udvikle en måde, sådan han... Hvorfor skal han så have usynlighedspotion? Hvorfor stopper han bare ikke med det? Det er fordi, at han tror, at hvis han nu tager en usynlighedspotion, ikke også? Så er den der pufferfish, er så dum, at den ligger ikke mærke til dem, der spiste, ikke? Det er bare sådan, nu bevæger jeg mig ned ad et eller andet, det er ikke andet mine. Kan jeg tage et joke på mig, eller tage fisen på mig, eller hvad? Jeg tager ikke nogen fis på dig, det ville være rimelig ulækkert. Jeg tager flydende fis. Gider du ikke lige hakke sådan et par obsidian, Mikkel, så kan vi også smutte til nederen tur. Ja. Og kender jeg bare sådan, nu. Hvad? Om vi har hvad? Ja. Om vi kan, hvad? Har I ikke været i nede endnu? Næ. Okay. Mads, er nede den der lange gang, den der var test? Lige der, hvor du døde, er det. Okay, så finder vi et deathsted. Det er lige nede af den lange gang, og så til højre, så står den lige der. I found it! Men alle mine ting er skadet. Congratulations! Dung, dung. Dung. I have to make a chest with all my stuff. Sådan der. Skal jeg hente en diamanter? Alle mine diamanter. Ja, diamanter. Shit out. Og sætter vi redstone her, jern, guld. Sjovt, når man først har fundet lidt lapis, så har man egentlig meget masser af det, ikke? Lapis. Du har også fået 50, du har 25 lapis dernede nu, så. Ja, du havde taget den halvdelen.
Yes, jeg har taget det mit. Goddammit. Du bliver bare angrebet zombie lige nu, det er ikke tændt. Nå, jeg fandt en obsidian server, men det var ikke nok til at lave en indtil. Nej, jeg har vist nok også noget hop. Jeg har 6 hop, så jeg skulle bare bruge 4. Men kan du så ikke tage nogle dobbelt, så jeg får en flint ud af det? Det skal jeg nok. Jo, fordi jeg har allerede en flint og stilet hjemme, men det er bare godt. Tag det hjem for det. Nej. Det er overrigt sgu ikke. Brup. Boom. Nu har jeg en. I tror. Jeg har en hel del ting her. Jeg var en der, jeg skulle have en flint. Du skal have en flint. Okay, rigtigt. Smutter lige en tor en hætter. Øj, det skal jeg prøve. Jeg skal prøve at sætte en båd på lava. Hvorfor vil du sætte en båd på lava? Jeg er en ved det. Hvis får du ikke kommer derop ind i den, så ender det galt. Men jeg må ikke, men jeg må bare ikke sætte en båd på lava, det tror jeg ikke. Du kan sætte en båd og så skubbe den ind i lava. Men eftersom det er et entity, så tror jeg, det bliver brændt, når det kommer i lava. Ja, det er, jeg må ikke sætte den direkte på lavaen, så. Nu ser vi en meget koncentreret Yoshi, som er i gang med at skaffe sig til en flint. Jeg fik en flint forresten. Sådan der. Yes. Så kører vi. Hvor kører vi hen? Hello, nu står vi sugarcane. Jeg havde en masse på, ikke så mange stacks kommer til at lave. Ja, så du gerne. Jeg tror også, jeg kommer til at give dig nogle af mine, men det er også en rigtig matter. Hvis du, altså, hvis du ikke har brug for dem, så kan du bare komme op og give dem til mig. Jeg kan sagtens finde noget at bruge dem til. Yep, så meget cobblestone som muligt. Hvad har jeg kunnet lave der? Det er det, jeg gav dig en bud, så det gør ikke noget. En hvad? Jeg spalte tøvle. Jeg kunne ikke høre, hvad du sagde, undskyld. Nej, jeg gav dig noget brød. Og så var jeg spalte tøvle med at sige, at jeg ikke havde, at du ikke havde været. Har du ikke læst kontrakten for handel med Mikkel? Eller for Mikkel giver dig ting, så skal du give ham 3 gange ting tilbage. Her har du forresten alle mine diamanter. Nu skal du bare give mig 3 gange. Det måske gør, altså ikke på ja, her tidligere dag, der var 2 villager zombies i min swimmingpool. Hvad? Chill out, man. Chill out. Chill out and die. No. Jeg vil fodre ham. Altså, ja, ham her. Ja, zombie, du kan få mit træsvær her. Tag mit træsvær, kom nu. Kom så. Samle det træsvær op. Samle det op. Jamen, han er rent faktisk betalt. Okay. Det er de andre, ikke? Åh, oh, der er igen. Er det løs af gamle ven? Kommer du ikke lige op? Jump up her med din obsidian. Ja, kom op. Der er en kønt, vi har sunetagen. Ja. Ja. Bravo. Jeg synes ikke, du, jeg synes, du går i stå på dit achievements der, kan jeg. Ja, jeg har ikke nogen farver til dig. Bare et er døde, så derfor, ja. Så var det bare ikke sjovt at få achievements længere. Så var det ikke bravo, så var det buuuu. Ja, nø. Nø. Du prøver at se op. Okay, kommer du herover? Nej. Hvor er du henne? Lige herude fra huset. Hvor er jeg helt enig? Hvor? Hvor, hvor, hvor? Nå, det var der. Jeg skal bare lige hoppe. Har du nogen pile egentlig? Ja, det har jeg faktisk ikke. Ja, det har jeg faktisk ikke. Ja. Yeah. Okay. Nej, jeg mistede også den bue, jeg lige havde fået. Jeg havde fået en power 1 bue. Et skelet. No. Vi skal lige nå at have blazes. Blazes. Get me them blast rods. Men jeg skal ikke få lave en indikator, jeg kan ikke huske mere. Ja, så giv mig det. Er det 3 høj eller 4 høj? Det er 3, og så skal der være toppen på det, derfor der står en jordblok lige her. Ja, så laver du dem, okay? Okay. Jeg overgår det ikke. Throw it to me. And 3, 2, 1, go! Nether port confirmed! Hold on. Bravo! Nej, så er det ikke mig, jeg skal sige bravo.
Bravo! Ja! Ja! Jeg fik bare ikke sige, Glowstone, mit! Åh, Soulsand, værste spawn ever, seriøst. Åh, jeg hedder spawn her. Så slow. Så slow! Tager du det, så skal jeg have zombierne. Tror jeg. Lad være med at slå på zombierne, for guds skyld. Nå, er det rigtigt, så bliver jeg aggro. Så bliver alle sammen sure på dig. Det har guldsvær, det kan du ikke. Mads, jeg mangler et svær. Lad være med bare overhovedet prøve at slå på dem. Jeg havde to svær, jeg havde et, der var helt skadet, og så var der sådan et helt nyt. Nå, så har jeg det på mig. Må jeg lige låne det nedreturen, så kan du få det bagefter. Jo. Så er glowstone hernede. Nej! Mi glowstone, fair nok. Mi Gustav. Mi Gustav. Mi Gustav. Nu er det ikke, jeg tænkte på. Mi Gustav. jeg tror, der er aggro lige nu. Nej, de er ikke sure. Det er kun, hvis man slår dem. Yes. Ja, det betyder ikke, du skal prøve at slå dem, fordi så er de sure de næste 5 minutter. Og så, seriøst, du bliver fuldstændig flækket af dem. Du har ikke en chance, og når du er flækket, så bliver jeg også flækket. Og så bliver jeg flækket, okay, så kommer jeg bare tilbage. Det er den virkelige verden. Og hvis man så er rigtig dum og ond, så hvis nu man ikke skal i nettet i lang tid, så slår man bare en gæst i zombie, og så skynder man sig ud, ikke? Og så er den næste, der kommer ind. Mads, jeg har en båd til dig. Min mus spasser med mig sådan der. Goddammit. Der båd der. Skal vi prøve at se, om vi kan finde et tempel? Jeg tager lige koordinaterne til os her. Et tempel? Ja, et tempel, så vi kan finde nogle blaze rods. Skal vi ikke have nogle blaze rods? Ja. Nå, det er slags tempel. Nå, jeg tror det var sådan helt... Eller en fortress, kan vi også kalde den. Ja, fortress. Whatever, man. Så er min hjerne ikke fucked up med. Der er ikke noget hernede. Goddammit. Eww, we fucked up. Der er bare solsendt over det hele. Det er med... Jeg tror, det er længe siden jeg rent faktisk har fået et godt netherspawn. Der er én verden, hvor jeg har fået et godt netherspawn. Ellers har jeg stort set aldrig fået gode netherspawns. Hvad er et godt netherspawn? Det er et, hvor der er fortress tæt på. Ja, du har ikke haft solsagen under dig. Åh, jeg tror mig, au, jeg tror igen, au. Not. De siger sådan, aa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 
jeg stadig de forkerte defense først. Det kan være, du ikke har lavet en chanting table nu, måske. Ja, det er nok derfor. Eller jeg ved ikke, hvad man skal have. Det kan godt være, man ikke skal have den, ja, eller måske. Det er derfor. Jeg har ikke taget en diamonds endnu. Nej, jeg måtte ikke få den. Og jeg troede, jeg havde diamanter på mig. Jamen, jeg har ikke givet det der føringstilling, så jeg har ikke taget den. Man kommer højt level af at have kurs. Gør man det? Yep. Det er seriøst, det er sådan, man får level. Nederkort, nice. Det ser også fedt ud. Oj, lige herovre, Mads. Jeg tror, jeg skal finde en tempel med en art, tror jeg. Hvis du har fundet de der røde bricks, så har vi fundet et tempel. Så burde vores job være rimelig nemt. Nope, der er det sgu ikke. Det var mig. Men det er sådan et åben ting, ikke? Så det burde være... Jeg bliver lige loadet noget lava, som jeg gerne vil falde ned lige nu. Jeg zoomer ind på den her grisezombie. Hvordan man gør det egentlig, kan jeg ikke huske? Det kan du ikke, medmindre du downloader det, jeg har gjort. Ja, så sådan, ja. Så derfor kan du måske ikke huske det, for du har aldrig gjort det. Jamen, jeg kan bare huske, at jeg havde et eller andet mod til det engang. Ja, okay. Mods, der kan godt være for mig mods. Eller den hører nok med, som en mod. Ja. Er I opad på det her? Der er noget her. Maybe? Maybe is maybe lige. Og jeg prøver mig højt level, du er helt væk. Også fordi jeg mistede alle mine levels, men okay. Ja, jeg er kommet level 24 igen. Og jeg er døde. Jeg er kommet level 3 nu. Jeg er level 40. Bravo, mand. Level 5 nu. Hey, jeg er lige. Jeg er level 40. Bravo! Mads, hvor er du nu henne? Jeg er lige hoppet herop. I am exploring Senela real good. No. Jeg ved, hvor jeg er nu. Mads? Der er meget ild herop. Yes. I set fire to the rain. Yes. Jeg aner ikke, hvor jeg er. Mikai, ni du der. Jeg havde bare der, hvordan der var fire. Nej. No. I'm on fire. No walls, swimming in the ocean. Nej, jeg spurgte faktisk nar, det betyder hvor. Nar walls. Nar lige. Så lige nars. Nå, der var du ikke, for det var bare en pigment. Der er ikke noget heroppe.
Nether med mods på, det er endnu mere farligt, men den der, der er sådan en mod, som gør, at man kan risikere at komme mod sådan nogle super zombier, ikke? Åh, oh, ja. Holy shit, jeg var nær jump og hoppede ned i noget lava der, man. Wow. Men, hey, og de super zombier, de har det med at angribe dig med det samme, ikke også? Så er det ikke sjovt at komme ind i en nether portal. Det er sådan en mod, der gør sådan, at nogle af de der slags mobs, de er sådan super, og de har de der super evner. Det bare så kan de skyde med, med gasballs som at de healer hurtigere, eller de healer, eller de har wither effekt, eller de er strength, eller de har extra life, eller ghast, eller et eller andet. Okay. Så de skyder. Jamen guards. Ja, og så angriber de dig bare med det samme, ikke? Og så bliver du bare i... Men du får en eller anden super item, hver eneste gang du dræber dem. Lel. Er du sikker? Kan du ikke huske det? Jeg tager lige en glowstone, altså. Det var Hexit, tror jeg nok det var. Kan du ikke huske det? Jeg mener bare ikke, man fik en super item. Jo, vi fik altid sådan et specielt item. Jeg fik de der freeze boots, så jeg kunne gå på det vandet. Kan du ikke huske det? Nix. Jeg kan godt huske, du fik freeze boots, jeg gav. Du kan bare dræbe de der specielle mobs der. Searching. Nix, ingenting. No. Videoindstillinger sætter den lige ned til 13 igen. Du skal lige finde ud af, hvor du er, så du ikke løber vildt. Jamen, jeg ved godt, hvor jeg er henne. Alright. Tror jeg. Prøv at finde tilbage, så. Okay. Jo, så der er ikke nogen nemme nether spawn, så gider jeg ikke lige rende rundt nether. Jeg gider ikke rende rundt nether, sådan lige bare spille tid. I gotta get up. Mining activated. Wow. I want to do some shit. I want to shit in my pants. Have you ever shit in your pants? Nej, det vil jeg sgu ikke prøve. I'm hurting sheep. I'm a shit herder. What? Does that even make sense? Huh? You confuse me very well. Donkey. What? Donkey. Activated. Sådan der. Nu kan jeg se koordinaterne. Prøv lige at lave en dinosaur længere, så du ikke. Sådan charter til den her power sådan 5 eller sådan noget. En power 5 på diamantsvær? Ja, det er også nyttigt. Og nu charger jeg mit diamantsvær, og så kaster jeg det imod dig. Det er bare sådan... Selvom du har fuld diamantudstyr, kan du ikke overleve, at man får smadret dit diamantsvær. Jeg fandt en anden mine. Hvem mine er det her, mand? Min. Sikkert Andreas. Det er min. Hvis den ikke har gravet længere ud af, så er det sikkert det. Hvad er koordinaterne? Minus 100. Shit, der er gravet meget. 28. Så er det sikkert min, Kenneth. Minus 128. Hvorfor tror du det er Mikkels? Nej, jeg tror altså, det går op med Mads, fordi han har gravet op meget. Det er sådan lidt flottere. Men Kenneth, han er langt væk fra mig. Jeg fandt nede på talen. Det er det højst sygt min, Kenneth, hvis du er langt væk fra os. Det er en rimelig flot mine, det er lige derfor, jeg ikke kan tro, det er... Disrespect. No offense, men ej. Sozan! Jeg kan høre en ghast. Vi har en krammer. Ghast, yee. Yeah. Jeg tror bare, jeg går tilbage, hvor jeg kom fra. Skal vi gå ud igen, Mikkel? Ja, jeg er sådan over ved portalen, jeg tror sådan. Når du er over ved portalen, så kommer jeg hen til dig. Jeg prøver at nakke portalen, så du ikke kommer tilbage. Ja, gør det. Så er det heldigt, at jeg både har obsidian og flinter stil for mig. What the fuck? Okay, Mads, vi ses. What the fuck? Jeg... Ved du hvad, jeg har gravet tunneller, ikke? Jeg når det! Så går jeg tilbage i min tunnel, og så finder jeg, at jeg diamanter på gulvet, og det har jeg ikke engang set. I call x-ray confirmed, Kenneth and cheater. Report ham. Nej. Mads, jeg kunne godt have den ud, men jeg gider ikke. Det nytter heller ikke noget, fordi at man kommer alligevel tilbage det samme sted. Der bliver bare dannet lidt mere obsidian. Bravo! Nå, fandt du diamonds? Ej. Bravo! Diamond. Jeg skulle redigere den der skide bravo ind hver eneste gang, gørs. Det ville fandme tage lang tid. Og jeg har fundet mange cool ting. Og jeg har netrack. Åh, gør det rigt. Det er jeg også. Og 2 stacks glowstone.
Endnu mere rigt. Oh, hvad? Jeg skal have noget weed. Mads, vil du gerne have 10 stacks cobblestone? Jeg vil bare smide det i en kiste, en tom kiste, hvis du gider. If you're sure you can't use it for anything, then I'll happily take it. Jeg tror faktisk, det er et rimelig godt tidspunkt at stoppe den, nu vi er kommet op og sådan, så vent, jeg har lige en ting, vi skal gøre, Mikkel, okay? Tag en af dine diamanter i hånden, okay? Ja. Bare en diamant, okay? Så smid den ud i lavet. Så kig, kom her og kig på mig. Ja. Hej. Og så skal du 3, 2, 1, klik Q. Tak. Hey! I'm a kill you! Okay, you want the achievement? What? I glemte at sige bravo, drenge. Nå ja. Bravo! Ja, jeg siger achievements. Bravo! Lad mig lige tage nogle achievements så. Okay, jeg skal også lige tjekke mine achievements. Ja, det er nok det. Jeg mangler at lave en ovn. Ups. Jeg siger ikke, at jeg lavede en ovn, men jeg har lavet en ovn. Der kan man bare se. Golden apple, den siger, at jeg lave. Sådan der. Og jeg tror, det er et meget godt tidspunkt, vi skal til at stoppe nu på, så farvel, folken, så vil jeg sige lige chill, sige farvel, så laver jeg en outro. Farvel, okay, farvel, folken, så muter jeg lige hurtigt, så jeg lige kan sige noget her. Sådan der. Men i hvert fald, Creeper Mikkel, nej! Den hoppede ned. Når i hvert fald, tak fordi du var sammen. Det her, det var endnu en episode af Minecraft, faktisk episode 3 i det her tilfælde. Glem ikke at give en like, hvis du synes Minecraft er fedt, og jeg gerne vil se flere Minecraft videoer eller andre videoer, eller hvad I nu vil. Og subscribe, hvis du er ny til kanalen, og gerne vil holde op til at se videoerne. Så er der ikke så meget andet at sige. Tak fordi du var sammen, ses en anden gang, og have en god resten af jeres dag. Ha' en god fortsat dag. Der var den. Fortsat dag, yes. Farvel. Min Yoshi, Mini Shadow og Champ, eller Mikkel, eller hvad man nu skal kalde ham, er ud. Farvel. Ja, jeg skal lige sætte de her boreoler ind hernede ved en chaining table. Altså, jeg skal til at spise, mand. Go. Okay, jeg kommer, så kan vi hurtigt slut. Skynd dig. Go. Jeg går bare ned.